Claudia Rix er igen klar til at gå på dansegulvet, når Vild med Dans sendes i aften. Den uheldige danser måtte sidste fredag forlade dansegulvet under Vild med Dans med en forstuet fod, og dansepartneren Mads Laudrup dansede derfor aftens anden dans alene. Først torsdag morgen var Claudia Rix tilbage på dansegulvet for at øve med Mads Laudrup. Han har i ugens løb måttet træne med Marlene Østergaard, så Claudia Rix kunne skåne foden. BT mødte favoritterne under torsdagens træning. Du blev skadet, Claudia, sådan i sidste fredag. Hvordan går det med foden i dag? Det går fint med foden i dag. Jeg har fået lov til at danse for første gang i den her uge. Altså, jeg forstod foden, og for at jeg kan få lov til at danse, så er det ligesom krævet at få fået sådan en ret kraftig forbinding på, som er sådan at lave en fodbold-tape-forbinding, så den slet ikke kan rokke nogen steder. Den er lidt løs nu. Det er fordi, du har træner, du sidder med sådan der. Ja. Jeg håber, den er god nok. Du har i hvert fald ikke vrikket rundt endnu. Nej. Hvordan er den blevet skruet sammen, den forbinding, Mads? Jeg havde faktisk selv det samme, da vi skulle danse jiven på et tidspunkt. Ikke lige så kraftig som Claudia, men så er det vist hendes ydersiden af ankel. Og så skal du egentlig bare stabilisere, så den ikke kan dreje Ja, tak. Har det gjort ondt her i dag, hvor du skulle danse rundt for første gang? Ej, det er ikke noget at snakke om. Og hvordan, det er jo lidt en atypisk situation at sidde 3 i et træningslokale. Hvordan har det sådan helt lavpraktisk fungeret, at du har korrigeret? Og... Jamen, jeg har vist Marlene og fortalt, hvordan variationerne skulle være. Og så har hun fungeret ligesom min krop, og har danset med Mads, og så har jeg siddet på sofaen og gyngestolen, og siddet og dirigeret. Og så har Marlene været rigtig, rigtig dygtig til at vise Mads, hvad det var, jeg mente. Hvordan har det været for dig med at skulle danse med en helt anden partner? Jeg tror ikke, det er så meget, det er en anden partner. Jeg tror mere, det er måden, jeg skulle lære tingene på. Altså, det er jo os, der er et par, så det er Claudia, der bestemmer, hvad det er, vi skal lave. Som alene et eller andet sted, groft sagt, bare en krop, som skal vise tingene. Så der har været lidt udfordringer med, at du skulle sidde og forklare, mens Marlene gjorde det, og hun havde måske en opfattelse af det, og du havde en anden og sådan nogle ting. Så det har ikke været noget problem. Jeg har danset meget alene også, og det tror jeg har gavnet lidt, håber jeg da. Det har været sjovt at prøve, men jeg har nu foretrukket, hvis du havde været der for i søndag.